når han har sagt, hun starter i morgen, så trykker du på den der, så lyset går ud. Er det forstået? Jamen, hvorfor skal lyset slukkes? Ja, fordi det er en fin markering af, at nummeret er slut. Kan det ikke bare gå ud? Jo, men et blackout virker bedre. Det kan jeg virkelig ikke se, det der. Og han risikerer også at falde, når han ikke kan se noget. Og når han har sagt, hun starter i morgen, den knap, så går lyset ud. Gud, hvad er det altså spændende? Hvornår kommer du pigger? Han er ikke med. Må jeg bede om ro? Bevares. Han er ikke med her. Jamen, det kan da ikke være, at byen ikke nogen pilgård med. Hvornår kommer Henrik Lykkegaard så? Jamen, ingen af dem kommer. Sig mig, vil du være lysmand eller ej? Ej, hvor er du altså sjov, når du siger, vil du være lysmand? Jeg er jo en pige. Er det Ulf Pilgaards replik? Nej, det er det ikke. Det er Eriks. Værsgo, Erik. Men nu går det bedre. Mørkekompaniet har lige søgt nye folk til lageret. 14.000 kroner om måneden. Hun starter i morgen. Gud, altså, hvor var det sjovt. Prøv at tænke, hvis det er Ulf Pilgaard, der har sagt det. Svend Jørgen, hvad side er vi på? Side 1. Ja, så er jeg. Og når han har sagt, hun starter i morgen, så trykker du på den knap, så lyset går ud. Er det forstået? Ja, selvfølgelig. Ja, for det giver jo en god dramatisk afslutning på sketchen. Ja, kom nu bare i gang med det der. Og vi er tilbage efter denne reklameblok. Dam, da-dam, da-da-da-da-da-dam, da-dam, da-da, da-da-da-dam, da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da. Dam, da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da-dam, da-dam, dam, dam, da-dam, da-dam, da-dam. Og vi er allerede tilbage. Og værsgo. Men nu går det bedre. Mørtelkompaniet har lige søgt folk til lageret. 14.000 kroner om måneden. Hun starter i morgen. Ja. Det er glimrende. Ja, sådan. Og ja. Tak.